Hej og velkommen til mit korttræk nummer 2. Først vil jeg lige vise jer det, og så bagefter fortælle jer, hvordan det er, man gør det. Godt. Så kører vi. Ja. Godt. Starter med at tælle 26 kort op for bunken. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Godt. Så har vi 26 kort her. Så lægger vi et kort her. Et billedkort, det tæller fra 10, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Og så her et billedkort. Plus 15 giver 35. Det 35. kort i den her bunke er en, hvad skal vi sige, en spar 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. En spar 4, som jeg sagde. Godt. Her kommer så, hvordan det er, man gør det. Godt. Yes. Godt. Ja, jeg starter med at tælle 26 kort op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Så skal man huske på det 18. kort en hjerter 4 i det her tilfælde. Og så 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Godt. Så har man 26 kort. Dem her, dem lægger man nederst til den bunke, du har talt 26 kort op i. Og vender du et kort her, det bliver så et billedkort, det gælder for 10. Så er det 3, så skal man så tælle op til 10. Og så er det 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og en 10, og 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Og så tager man bare de her kort væk, dem skal man ikke bruge til noget. Og så lægger man så de her tal heroppe sammen. Billedkort og, altså billedkort her, 10. Og en hjerter 10 her, det er også 10, så det er 20. Plus 3, det er 23. Plus 5. Det er 28. Godt. Så det 28. kort er det 18. kort lige før, så det var så en hjerter 4. Så tæller man bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ja. Tak for de gad at kigge med. Hvis I lige vil være søde, lige at sætte 5 stjerner, så vil I være meget søde. Tak for det. Vi ses en anden gang. Hej.